Den filmer nu. Let op, det er bare mig, der laver. Ja. Hej, jeg hedder Victoria, og velkommen til min kanal. Skal jeg sige, hvad jeg hedder, eller vil jeg være sådan? Ej, jeg kan ikke. Okay. Så i dag har jeg mine to veninder med. Sofie. Emma. Og vi skal, som I nok kan se på titlen, så skal vi recreate TikToks. Så vi har fundet nogle forskellige TikToks, som vi tænker kunne være ret sjove. Det er nogle af de der med sådan rigtig gode sange, og dem der er sådan lidt virale trends, eller hvad det er, man skal sige. Og dem har vi så tænkt os at prøve at genskabe. Så det skal nok blive rigtig, rigtig godt, fordi at... Dance move on point. Glem ikke at like den her video, hvis du godt kunne lide den, og hvis I vil tænke jer webcam. Ja, selvfølgelig, fordi det... Ja, yes, det er præcis. Og så kan vi lave en part 2 på et tidspunkt. Og glem selvfølgelig heller ikke at abonnere, og så lad os komme i gang med videoen. Fucking man! Ej, stop. Og vi gør det her, fordi vi faktisk elsker TikTok, og vi er addicted. Addicted til TikTok. Advarsel. Download af denne app medfører addiction. Very much. Hvorfor? Ja, lad os bare tage den. Så vi har lært den første dans nu, og jeg synes faktisk, det er okay. Vi har prøvet, men det... Ja, vi har prøvet. Nu skal vi til at filme den, og så lad os krydse vinger for, at vi tager 800 gange. Så vi har lavet den første nu, og det tog os 4 forsøg. Ja. Det er faktisk okay gået, det synes jeg. De bliver lige sat ind her, og så kan I se dem sådan side by side, yeah, hvordan de gjorde. Vi har fundet den næste, og det er den her. Okay, boomer. Og jeg elsker boomer. Jeg siger hele tiden til mine forældre. Den er nem. Hvorfor er den også så meget svær? Den er fucking svær. Fuck, kan vi ikke? Ikke så meget, kan vi nær min ben? Hvad er det, han gør med ben? Kan vi ikke bare stå sådan her? Så vi har fået lavet nummer 2. To lidt flere hjerneceller. Men vi fik lavet den, så her er de side by side. Okay, hvad for en skal vi så tage nu? Så vi har fundet den næste, og det er en for Pitch Perfect. Skal jeg lige skifte tøj igen? Ja, altså, skal du ikke det? Du skifter mig, alle sammen bare. Også vi har det kørt bare sammen. Okay. I got a new life. You would hardly recognize me. I'm so glad. How could a person? Baby, skal jeg hoodie på? Så kan vi lige drenge. Soldier Boy Talent, du er Tours trøje. Og jeg vil bare godt lige sige, se vloggen fra Edinburgh. Ej, hvor er det god. Bare lige andre represent. Hvis I står sådan her, og så hvordan det smider. Nå. Men så du forrest, eller gør vi ligesom... Jeg går ud her, og så kan Sofie stå med. Vi vender totalt ind med sofaen. Okay, jeg føler, at jeg bliver lidt flækket. Nej, nu kommer min tog. Hvor er der en
bum, done. Oh, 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 yeah. Got a new life, you would hardly recognize me. I'm so glad, how could a person. Så, vi har fundet nummer 5, vi skal lave, og det er den her. Jeg kan lige sige, at klokken den er så meget her. Skal vi flaske din mark til? Nej, jeg skal bare sige, at jeg er sulten. Ja. Så har vi lavet nummer... Er det 5 eller 6 eller 4? Det er ikke 4. Det ved jeg ikke. Det er lige meget. I kan se min side på side her. Nummer noget eller det her? Ja. Ellers bare, at vi ses i alle mine kommende videoer. Nu skal vi være TikTok famous fucking man!